Ja, tak. Så vil jeg give jer hånd til at komme videre med dagen. Vi slutter med at lige tale lidt om de mennesker, som er her udviklet, som er i stand til at se energifelter, altså også det, som nogen kalder aura, men det menneskelige energifelt har Martinus jo også set i hvert fald, for han har jo lavet nogle tegninger eller symboler over det, som man ikke selv har forklaret, men han lavede sådan et bondforedrag, hvor han sagde, nu siger jeg en hel masse om de her ting, og så kan I optage det, og så kan I skrive det ned, og så kan I altså lave nogle bøger med det. Og det er så nogen, der har gjort. Tak. Det her, det er så det ufærdige menneskes aura. Altså, jeg vil ikke gå ind og forklare dem. Og her er det ufuldkomne menneske. Vi kan se, at der er jo fysisk læme, der er nogle farver med organer osv. Og så har vi alle de her forskellige lag, altså de forskellige energifelter, som er omkring det menneskelige læme, som nedtransformerer energien, som kommer fra vores jeg, vores evige jeg. Her har vi mennesket i det fuldkomne tankeklima. I kan se, det er lidt finere i farverne, ikke så brumset som det tidligere. Og så har vi det fuldkomne menneske. Martinus fortalte, at det fuldkomne energifelt, det er kugleformet. Altså en sfærisk struktur. Fuldstændig kugleformet. Det er ligesom en sol. Og, men han blev ikke, altså han, det var ikke hans opgave at beskrive de her energifelter. Så, eller også havde han ikke tid til det. Ja. Det var måske ikke vigtigt. Eller hvor, jeg ved det ikke. Men han kunne jo se den, det kan vi jo se. Altså, der er jo, han har kun noget, men altså, han har ikke været, enten har han ikke haft tid nok, eller også har det ikke været hans opgave. Her er der en, der er hjemmeside her, der vil vide mere om det. Jeg har været til nogle workshops, jeg startede i 2010, med at interessere mig for det her. Den her, som er en anden åndsvidenskab, en Martinus åndsvidenskab. Og jeg tror, jeg har været til 12 eller 13 workshops i Florida med det her. Og det er nogle meget venlige mennesker, som kommer med de her workshops. De kommer fra hele verden, 200-300 mennesker hver gang til live workshops. Nu er der ikke nogen live workshops i Florida mere, men nu kan man gå online, og så kan man se det live streamed fra Florida hen, som kan se de her ting, og som arbejder med de her ting, har gjort det hele sit liv. Og hun har sådan noget materiale, og så vil jeg bare lige hurtigt gå igennem, hvad hun præsenterer af det. Hun kalder det her, altså outreach felter, auric fields of the light body. Altså det er så light body. Frekvensbånd. Light body, det vil sige lyslæmme frekvensbånd. Det er et frekvensbånd, som har det her. Vi kan se, det er noget med nogle chakra og sådan noget der, som er sådan her. Vi snakker om 15 hovedchakraer, eller 15 primære chakraer. Blandt andet, som synes det er interessant, er, at vi har et chakra i jordens kerne, som er turkis, det vil sige energetisk i lyslæmme frekvensbånd, så er det forbundet med jordens kerne, altså centrum i kernen. Altså på ikke fysisk måde. Det er jo ikke selve den der sol, som er inde i jordens kerne. Men det er på åndelig plan, ikke? Og det er så symboliseret her, nummer 13. Og så kan man så se, altså gå videre ind og studere det, hvis man har lyst. Det er så, og det var så lyslæmet. Det her, det er krystallæmet. Det er et andet frekvensbånd. Så har vi Illumaradana Spirit Body, det vil sige, det er et åndslæme, som ser den der struktur. Vi har et Rationale Body, Rationale Læme, lidt anderledes i strukturen. Vi kan se, der er en lille læme herinde. Vi har et Ajna Hydroacoustic Body, altså et hydroakustisk læme, der er læge her, og så er der nogle energifelter, ikke? Så lidt symbolisk.
Det er lidt mere anatomisk. Det hedder plasmalæme. Vi kan se, der er nogle... nu er det jo ikke lyslæmefrekvensbånd, vi er på. Nu er det plasmalæme, det vil sige... Det her, der er også nogle chakra her, men det er så på plasmalæmeniveau. Vi kan se, de her chakra eller energicentre, der er altså oppe og nede, højre og venstre, og foran og bagved. Og det er sådan, at lyslæmechakraen også. Så vi har både chakra, og når man taler om chakra, så siger du, det er sådan en her og her, ikke? Men der er det og der, så er der også ved siden, og så er der også oppe og nede. Så hun er meget mere detaljeret og anatomisk korrekt med de her ting. Så det er det, der tiltaler mig noget, som er helt ude i detaljerne, super detaljeret og sådan noget, som det vil tage mig 100 år at lære. Det synes jeg er interessant. Det viser ligesom, at hun ved noget, der er orden på sagerne. Og hun, det er sådan en work in progress, der bliver aldrig helt færdig. Fordi der er altid med og med. Ligesom Martinus bliver aldrig helt færdig med sine symboler. Så det er altså plasmalæme. Og så hvis I vil vide mere om det, så kan I bare gå herinde, arrays.com. Det her er også plasmalæme, vi ser de her felter. Og det her, det er sådan plasmalæme, hvor man kan se, at der er blokeringer, altså der er mutationer i det menneskelige plasmalæme. Og vi skal faktisk se sådan her ud, ikke? Det vil sige, det her, det der Martinus kalder det ufuldkomne menneskelige energifelt, eller aura. Og det er så det fuldkomne menneskets energifelt. Det er så på plasmaniveau. Der er 5 niveauer af det her plasma, og der er nogle elementer, altså ild, vand, jord, luft, og, altså jord, krystal, luft og æter. Det er de 5 lag af plasmalæmet her. Ikke? Hun forklarer, at der er ligesom en vertikal forbindelse her, hvor der kommer den her guddommelige energi ind, som flyder både op fra og ned, ned fra og op, og så går den ud i alle de her plasmalæmer og trækker sig sammen igen. Så er det sådan ligesom en håndedræk. Så har vi en anden en. Hun hedder Barbara Ann Brennan. Hendes hjemmeside er her, barbarabrennan.com. Hun ser så de her energifelter afvare. Hun startede med at være sådan en videnskabs kvinde i NASA, arbejdede for NASA i mange år, så begyndte hun at kunne se energifelt, og så lavede hun sin egen skole, og hun healede mennesker og sådan noget mere, fordi hun kunne se, hvad der var galt i energifeltet, så kunne hun gå ind og, med lys og korrigere det. Men det her skal vi huske på, det er lyslæme energifeltet, det her, som vi så på den anden, ikke? Der er mange andre felter. Skrevet lyslæmme densitet, altså lyslæmme gennemtrængningsevne, gennemtrængningsevne her, kan man også sige det, densiteten, ikke? Vi kan se, at hvis vi deler den, altså vi tager det her, og så ligesom deler det op i alle de lemmer, som er, ligesom på Martinus symbol, kunne se, at der var mange forskellige, ligesom russiske dukker ind i dukker ind i dukker ind i dukker. Samme princip her, vi ligesom analyserer det ud, så kan vi se, at vi har et eterisk lemme, følelseslemme, mental lemme, astrallæme, æterisk templatlæme, eller æterisk skabelonlæme, stjernelæme, celestial body, og cathetic template, altså en æterisk skabelonlæme. Og i frekvens er det en højeste, og så går det ned af frekvens, ikke? I de der frekvensbånd. Faktisk, det æteriske læme og det fysiske læme er faktisk ét læme, fra starten af, men der er sket nogle mutationer og blokeringer, som gør, at vi ikke føler det som et læme. Vi har ikke adgang til vores æteriske læme, de fleste af os. Men det er faktisk et læme. Æterisk fysisk er det samme læme. Når vi spiser mad for eksempel, så er det den æteriske energi i maden, som vi optager, og som bliver til vores æteriske læme. Hvis vi er ude at svømme for eksempel, der er meget æterisk energi i vand, så vi er ude at svømme, så oplader vi vores æteriske læme. Vi også opladet dem på, altså ved at gå i naturen og ved at røre op med planter og sådan noget, de har meget æterisk energi, ikke? Vi kender Kirlian-fotografi, hvor man tager et blad, så skærer man lige et frisk blad, skærer man lige et hak af, og så lægger man på sådan en Kirlian-fotografiblad, og så kan man faktisk se, at selvom man har klippet bladet af, så er man stadig et energifelt. Der ligger noget der, sådan noget magnetisme, noget blåt og lyser, også ude over selve bladet. Så der er et æterisk læme i planter. Så vil jeg så lige relatere det til vores nervesystem. I
især vores centralnervesystem. For Martinus, han beskriver jo vores nervesystem som en portal ind til den åndelige verden. Det er en port ind til den åndelige verden, siger han. Hjerne og nervesystemet er en port ind til den åndelige verden. Det vil sige, at det er en dør ind til det ikke fysiske. Hvis vi har en dør, så kan vi gå ind til noget, som er åndeligt. Ikke? Så er der jo nødt til at være noget fysisk på den ene side, og noget åndeligt på den anden side. Ellers vil den ikke gå ind til det åndelige. Så kommer man heller ikke komme fra det åndelige til det fysiske. Så nervesystemet, hjernenervesystemet, ifølge Martinus, er både åndeligt og fysisk. Derfor er det en port ind til den åndelige verden. Man kan også sige, at fra den åndelige verden er det en port ind til den fysiske verden, ikke? Så det går begge veje. Her har vi så et billede af vores nervesystem. Hjernen og nervesystemet, hvis vi ser igennem det. Hvis vi kigger lidt på skabelsen af nervesystemet. Fordi der var et tidspunkt, hvor vi ikke havde et nervesystem. Så vi husker på, at nervesystemet stadig er noget skarpt. Altså det havde en begyndelse. Men det startede med en undfangelse, og en befrugtning og en undfangelse. Og så kom der et lille foster, som var i stand til at vokse ind i kvindens livmoder. Og vi kan se, hvordan nervesystemet så udvikler sig gradvist over de 9 måneder. Ind i livmoderen. Indtil vi kommer frem til i dag, hvor vi har vores hjerne- og nervesystem. Og vi kan se, at øjnene er også en del af hjernen og nervesystemet. Det er noget, man har fundet ud af i neurologisk videnskab. Der har man kigget på fosterets udvikling, og så har man fundet ud af, at på et vist stadium af hjernen, så er der ikke nogen øjne. Men så begynder der ligesom at komme sådan nogle små, der vokser ud af hjernevævet, og sådan nogle små udposninger, eller hvad man siger, vækster, de begynder at udvikle sig, og så efterhånden det til øjne. Ikke? De der øjne er så den eneste bevægelige del af vores nervesystem, som vi har. Ikke? Det er den, det er det, som ligesom gør os i stand til at sanse, hvad der er omkring os. Men det er som del af nervesystemet. Vi har noget, som hedder perifert nervesystem. Altså vi siger normalt, at vi har 5 diskrete nervesystemer. Det vil sige 5 uafhængige nervesystemer. Vi kan se centralnervesystemet, som er totalt indkapslet i knogler. Det nervesystem, hjerne- og nervesystem, er det eneste organ, som er totalt indkapslet i knogler. Og det viser noget om, hvor vigtigt det er, at det velfungerer, fordi det er super beskyttet. Ikke? Andre organer kan vi miste, og vi kan leve videre. Men hvis der sker noget med hjerne- og nervesystemet, så er det meget svært at fungere optimalt. Vi har også noget, som hedder vagusnerven. Ikke kom så meget ind på det. Den hedder også kranienerve 10. Og der går ud ligesom i stereo, altså hvad hedder det, symmetrisk på hver side. Om her bagved fra hjernestammen, og så ud, så går den ned. Og så går den ned og forbinder alle organerne med hjernestammen. Så er der forbindelse til hjernen. Og det vagusnerven er rigtig god til, det er, at den er super god til at berolige alle vores organer. Og man kan stimulere vagusnerven ved åndedræt, for eksempel, hvis man laver sin udånding længere end indåndingen. Og hvis man laver langsomme bevægelser, for eksempel
de der yoga-lignende bevægelser eller tai chi-lignende bevægelser, hvor man ligesom er lidt mere langsom, når man bevæger sig, så stimulerer man vagusnerverne, og så beroliger man organerne. Og det er så noget, man har fundet frem til ved neurovidenskabelige eksperimenter. Det, jeg synes er interessant lige her kort med hjernen, der er et organ i hjernen, som hedder det retikulære aktiveringssystem. Det retikulære aktiveringssystem, det er cirka på størrelse med en lillefinger. Så den er cirka sådan her, og den sidder inde på hjernestammen. Og der er omkring 100.000 hjernesøger, som er det organ. Det, der er interessant ved det, det er, at de hjerneceller er cirka 800 gange hurtigere end almindelige hjerneceller. Og vi har cirka 100 milliarder hjerneceller, der er nerveceller. Så de der 100.000, som sidder og arbejder 800 gange hurtigere end de andre, de er ansvarlige for at filtrere alle de sanseinput, vi får via det fysiske læge. Det, der så bliver filtreret fra, altså bliver sendt igennem, bliver godkendt på en eller anden måde, det kommer videre til storhjernen neokortex, og så bliver vi dagsbevidst om det, som sanserne opfanger hele tiden. For sanserne opfanger hele tiden. Men det er det her filter, den der retikulære aktiveringssystem, som bestemmer, hvad vi bliver bevidst om, dagsbevidst om, og resten er vi ikke bevidst om. Det virker også lidt, når vi tænker som en søgemaskine, hvis I tænker på Google eller andre søgemaskiner, hvis vi taster et ord ind, for eksempel hund, så kommer der en hel masse omkring hunde. Ikke? Hvis vi taster tibetansk spaniel ind, så kommer der en hel masse klippet billeder, så får vi en hel masse billeder af tibetansk spaniel. Ikke? Det er lidt ligesom den her retikulære aktiveringssystem. Det fungerer lidt ligesom en søgemaskine. Det man tænker på, det man er dagsbevidst på lige i nuet, det har større chance for at blive filtreret ind og støtte det, man tænker på, så man bliver mere bevidst om det. Det vil sige, hvis vi har en forgrund og en baggrund, det der er i forgrunden, det er det, vi har skrevet ind i søgemaskinen. Vi har skrevet tibetansk spanier ind, så har vi i forgrunden en hel masse billeder af de her tibetanske spanier. Det, der er i baggrunden, det er alt det andet data. Det er der stadigvæk. Det er bare i baggrunden. Vi er ikke dagsbevidst om. Hvis vi var dagsbevidst om alt, alle steder, hele tiden, så ville vi jo blive skøre. Så det er jo meget praktisk anretning, vi har, at vi ligesom kan filtrere det essentielle fra, at det vi oplever. Men også, at vi kan blive støttet i, at når vi tænker om noget, vi fokuserer vores energi på noget, så er der større sandsynlighed for, at vi får mere af det. Det vi tænker på, får vi mere af, fordi at det er søgemaskinen. Det vi tænker på, det er det, der er aktuelt nu. Så siger retikulære aktiveringssystem, det er vigtigt det her, så får du mere sanseinput om det. Så filtrerer vi det. For eksempel, hvis jeg har sikkert oplevet, at vi skal køre en ny bil eller cykel eller et eller andet, så tænker jeg, det er lige den der Peugeot 3008, den skal lige være sådan der. Så det er lige pludselig, at man har ikke set så mange før, så begynder man at se de der Peugeot 3008 alle steder. Så kører den alle, så holder man lige ved siden af parkeringspladsen i Superræk, så er der den. De er alle steder. Og det er det der princip, man har tastet ind i søgemaskinen, det er det, man tænker på, så får man mere af det. Ikke? Det, man er opmærksom på, det får man mere af. Energi flyder derhen, hvor man har opmærksomheden. Her har vi så anatomisk korrekt, hvordan selve antennen ser ud. Martinus kaldte hjernen og nervesystemet for en antenne. En antenne, som kan modtage og afsende altså signaler. Vi ser så det her ledningsværk i hjernen, som altså alle nervecellerne, de blå nerver, det er nerveceller og neuroner, som er forbundet med hinanden. Altså hver neuron kan jo forbinde sig med 10.000 andre neuroner. Og vi har 100 milliarder neuroner, så kan I selv begynde at regne på, hvor mange forbindelser der er. Ikke? Det er så ledningsværket her.
et vundt ledningsværk i hjernen. Højre venstre hjernehalvdel symmetrisk. Så I kan se, at det er et meget kompleks antenne, vi har, ikke? Fiber optisk netværk, altså meget fine små ledningsværk, og så inde i dem er der en masse små nødder, så ikke? Så ifølge Martinus, så er det jo så en antenne. Hvad er det så, vi opfanger med den her antenne? Hvad er det, vi modtager, og hvad er det, vi afsender? Hvad er det, vi modtager, for eksempel, med antennen? Det er jo energibølger, som kommer i de der energifelter, som vi har set, vi har. Når vi er på et vist frekvensbånd, kan modtage, når energien for X1 for vores jeg bliver nedtransformeret i form af bevægelse, på et vist tidspunkt, så er den vores ledningsnerv, altså vores antenne, vores hjernenervesystem, klar til at modtage, til at modtage den frekvens, der er blevet nedtransformeret til, og så kan vi opfatte det som tanker, eller følelser, eller beskeder, eller impulser, eller hvad det er, vi modtager og med den her antenne, vi har. Og så kan vi afgive os ved at tale og tænke og sådan nogle ting, og læse i bøger og sådan noget. Ikke? Så Martinus forklarer, at bare fordi vi ikke er i stand til at modtage med vores hjernenærsystem de her energibølger, så er de der stadigvæk. Så de kører videre. Men for os så kommer de og går, fordi at vi kun har en vis frekvensbånd, som vi kan opfatte de her impulser og energibølger på. Ikke? Og det er jo den der port, som den udgør, hjerne- og nervesystem, og den der port, som hele tiden er både åndelig og fysisk. Det er derfor, det er uhyre interessant, at det er neurovidenskab, der er ved at komme frem. Det er meget trendy, men de har kun været i gang i cirka 12 år. Så det er en ny videnskab, og jeg synes, det er meget interessant, fordi at det er jo et hybrid. Det er jo, ifølge Martinus, er det både åndeligt og fysisk. Det vil sige, at når man studerer neurovidenskab, så er man faktisk inde på det åndelige område som videnskabsmand. Man ved det bare ikke endnu. Ja? Men vi ved det, hvis vi stoler på, hvad det, Martinus siger, det er sandt. Så vi har tre inddelinger af nervesystemet. Der er det autonome nervesystem, vagusnerven og centralnervesystemet. Det autonome nervesystem, det kan man så inddele i det sympatiske nervesystem, parasympatisk og enteriske. Det sympatiske nervesystem, det kender vi alle sammen som den der lidt stressede stressrespons. Der er noget, jeg skal nå til tiden og sådan noget. Det, hvis der er en fare, så kommer noget, man ikke lige ved, noget, man ikke kender, så fryser man op først, ikke? Men så, altså, hvad skal jeg her? Skal jeg bare gå væk, eller skal jeg blive at kæmpe? Ikke? Det er det der frys, kamp eller flugt, fare eller sympatisk nervesystem. Så er der det parasympatiske, det er, at der er ingen fare på færre. Vi kan slappe af, vi kan hvile, parre os og indtage føde og formere os og alt det der. Ikke? Der er ingen fare, vi har det godt. Ikke? Vi kan ligge i sofaen og sænke nogle film eller sport eller hvad det er, vi gør. Læse bøger og sådan noget. Så er det enteriske, det har jo at gøre med fordøjelsen. Man har fundet ud af, at det er meget vigtigt med, at man har en god bioma. Og fordi det er ligesom, der er nogen, der kalder faktisk den tredje hjerne. Der er noget forskning baseret, eller kommer fra Ulf Pedersen. Der har skrevet en bog, der hedder Tarme i topform. Super god bog om tarme i bioma. Den er på Aarhus Universitet. Den er værd at læse. Så har vi vagusnerven. Vagusnerven,
den fungerer som en bro mellem det autonome og centrale nervesystem. Den kan tage ruterforbindelserne mellem, hvad der foregår i kroppen osv., og så til centrale nervesystemet, som er den altså, styrende enhed. Vagusnerven, den er også associeret med fortid og fosterets integrationsproces. Så den er aktiv hele igennem hele fosterets integrationsproces, altså udvikling. Så det der vagusnerven er også meget, meget interessant nerve, altså kranienerve 10. Den kan man virkelig arbejde med, at man kan få nogle gode resultater, hvis man har altså arbejdet med afslapning og stresshåndtering og sådan noget der. Der er også nogle læger, som er begyndt at, eller det har de gjort et stykke tid, indoperere sådan nogle små probes, altså sådan nogle små enheder, som stimulerer vagusnerven, så at mennesker, som har problemer med epilepsi og stress og andre ting, altså de kan stimulere vagusnerven, så de ikke behøver at tage medicin. Altså det er ikke noget, jeg selv vil anbefale at gøre, men man kan jo bare altså, lave nogle langsomme bevægelser og lave åndedrættet, altså udåndingen fra to gange længere end indåndingen, så sidder lidt på det. Man kan også bruge noget, som hedder periferisyn. Det er, at man ligesom er opmærksom på, ikke bare det lige et objekt, man kigger på, men man ligesom har hele synsfeltet med. Det blokerer stressresponser fra det sympatiske nervesystem. Det har fundet ud af. Så det er noget, man kan praktisere i hverdagen. Bare gå og have periferisyn. Og så måske lige når man går over vejen, det kan godt være, at det er lidt vigtigt at se, om der kommer noget hurtigt, ikke? Så skal man være parat med det der part, med det sympatiske nervesystem, ikke? Men sådan, hvor man synes, man er lidt stresset, men egentlig ikke behøver sig at være stresset, eller så kan man bare praktisere periferisk syn. Der er også noget tredje, man kan gøre, man kan slappe af i tungen. Tungen har en forbindelse med tænkeevnen på den måde, at tanker er jo bare verbaliseret, taler er bare verbaliseret tanker. Og hvis man slapper af, så har der også mange grader af afslapning i tungen, og det er især i tungeroden nede bagved der, bagtungen. Ikke? Hvis man virkelig bare slapper af, ligesom yoga, når man strækker yoga, så kan det godt tage lidt tid, inden man lige får strukket, ikke? Så det kan godt til lidt tid at slappe af i tungen, også ligesom lade kæben hænge ned. Man har det der afslappethed. Hvad der sker, det er, at der sker et neurologisk feedback til hjernen og tankerne. Man påvirker ens tanker på en måde, at man holder op med at tænke. Det er den der feedback-mekanisme, fordi hvis man ikke tænker, så behøver man heller ikke tale, og så slapper tungen af. Okay. Så man kan gøre det begge veje, feedback, ikke? Så der kan man lege lidt med det, og så kan man bruge periferisyn, og så lave sin udånding længere end indånding, så kan man arbejde lidt med det. Det er der ingen, der kan se, man gør, vel? Man laver knibøvelser samtidig. Så multitasker. Så har vi lige centralnervesystemet. Ja, det er godt for både mænd og kvinder. Men husk det menneske. Ja, det er rigtig godt at lave bibel. Ja, det er det. Centralnervesystemet, det er associeret med fremtid, bortgang, altså død, når man dør, og opstandelsen. Også abstrakt tænke og forestillingsevne. Og det er jo fordi, at centralnervesystemet er en port til den åndelige verden, så selvfølgelig har det noget at gøre med, at man går bort. Det er jo en port. Det vil sige, så begynder man faktisk at sanse den åndelige verden med sit nervesystem. Sådan må det jo være. Det er mit gæt. Altså, hvis den er både fysisk og åndelig, så må man på en eller anden måde kunne opfatte den åndelige verden. I et vist spektrum eller frekvensbånd er den i verden, ikke? Ja, så har vi jo så de her energifelter. Forestil dig, at vi har de her energifelter, og vi har vores antennesystem, porten til den åndelige verden, altså vores hjerne- og nervesystem, inde i de her energifelter, som jo gennemtrænger hinanden alle sammen samtidig simultant. Og det er jo baseret på de her udstråling eller bevægelser, som kommer fra hjertet og går ud i de seks grundenergilegemer, og så
går tilbage til jarl, ikke? Som ligesom en bølge eller et åndedrag, som hele tiden vekselvirker. Når vi så er på det her frekvensbånd, som hedder frekvensbåndet, så er der jo vores nervesystem, som kan opfange noget åndeligt. Vi kan opfange nogle følelser og tanker og sådan lidt, ikke? Så vi er i stand til at indstille vores hjerne- og nervesystem på de her forskellige frekvenser og blive dagsbevidst om det. Og det er jo lidt det samme, som vi lige har gennemgået med tankeklimasymbolet. Når vi er her i udviklingen, så er vi i stand til at indstille os på forskellige frekvensbånd, altså forskellige tankearter eller tankeklimaer. Og på den måde, så kan vores hjernesystem virke som en radiostation, ikke? Det er en antenne, hvor vi kan modtage de her tankearter og tankeimpulser, og vi kan afsende dem. Og det er jo så lidt gennemgang, og så ved jeg ikke, hvor meget tid vi har brugt, om hvad vi startede i. 5 år eller noget. Ja. Er det ikke det? Ja. Så vi har et kvarter, hvis der er nogen, der har lyst til at stille spørgsmål. Yes. Ja, det er fordi, Martine snakker tit tanker ovenfra og tanker nedefra. Ja, ja. Og jeg tænker også, altså det kan også være en antenne nedefra, altså hvor maven stiger den sulten, altså nå. Et eller andet. Ja. Som det kan være impulser ovenfra, tænker jeg. Det er der, man måske skal være bevidst om sin sorteringsevne. Hvornår det kommer nedefra, og hvornår det kommer ovenfra. Ja, altså sådan som jeg forstår det, så tanker ovenfra, det er... Altså tanker nedefra, det er det der, når man tænker på, hvordan skal jeg bygge et hus, og hvordan skal jeg lave min bil, og hvordan skal jeg nu slå græs, eller... gør rent, og skal bare stoppe, gør sådan og sådan en måde. Det er det der, hvordan man kan gøre noget fysisk, hvor tanker oppefra, det er sådan noget intuitionsbaseret noget med, hvordan hænger universet sammen, og sådan lidt mere abstrakte tanker, som kommer fra centralnervesystemet, ikke? Hvor de der tanker nedefra, det er mere sådan noget autonome nervesystem. Ikke? Det kan også være et toilet, så... Ja. Jo. Så afgør nu det nu. Ja. Ja, hvis man ikke laver en bivøv, så kan det godt være, at man skal på toilettet lige pludselig. Jeg tænker også meget omkring det der med at være herre i eget hus. Ja. Altså, man er bevidst om, hvor det kommer fra. Ja. Og prøve at sortere det. Ja. Det var ikke. Kom. Jeg vil gerne, jeg bliver meget forundret over, at det er ja, naturvidenskaben, der danner grundlag for den kosmiske bevidsthed. Mm. Og det er ikke... det gamle testamente, det nye testamente og det tredje testamente, men det er naturvidenskaben, der udvikler der udvikles frem til den kosmiske bevidsthed. Ja. Altså det kommer selvfølgelig også til at være en åndsvidenskab, ja. Men det religiøse er egentlig ikke med i den der tanke, i det tankeklima, vel? Nej. Jamen, det var bare lidt forhold. Man kan jo sige, at de hypoteser og teorier, så når de kommer frem med, når de laver eksperimenter i naturvidenskaben, det er jo en form for tro. Ikke? Vi tror på det her nu. Og så prøver vi at se, hvad sandsynligt det er. Så laver vi en hel masse eksperimenter, så får vi nogle sæt med data, og så analyserer vi dem, så laver vi nogle kurver, og så kan vi sige, ved du hvad, det er over 95% sandsynligt, så nu tror vi på det. Okay. Men det er jo stadig, der er stadig 5% usandsynligt. Det vil sige, at det er en tro, som er sandsynligvis sand. Ikke? Hvis de har lavet forsøgene på en måde, som ikke er forudindtaget, altså biased. Hvis de har forudindtaget forsøgene og lavet designet på en måde, som de kan, så de beviser det, de allerede tror på, inden de starter. Så er der også det, der hedder, hvad hedder det, observer interference. Det er, når du observerer noget, så påvirker du det. Mm. Det vil sige, hvis du tror på noget, og du lærer nogle systemer sat op eksperimentelt, så påvirker du systemet til at få de resultater, du tror på. Så faktisk, hvis du er en ægte
forsker. Så laver du et system, så skal du have en forsker. Hvis du skal undersøge, om chokolade for eksempel er sundt, så skal du finde en forsker, som er overbevist om, at chokolade er usundt. Okay? Fordi så skal det eddermame nok bevise, at det her chokolade er usundt. Ikke? Så sætter de det op på en måde. Så er det... Men hvis I så ikke kan, så bliver det jo selv overbevist om, at så er det sundt. Kan du se det? På den anden måde, så er det nemmere at falde i den der forudindtagethed, og så påvirke hele systemet, så du får de resultater, du vil have. Og der er mange industrier, som betaler for forskning, så de kan få det forskning, som støtter netop i deres produkt, så de kan blive ved med at sælge deres produkt. Behøver jeg at nævne teleindustrien? Nej, vel? Så, men det kan jo også være mælkeindustrien, kødindustrien og sådan noget der. Det er jo sundt at drikke mælk, man skal have et glas om dagen, ikke? Det har vi jo hørt til nu børn, ikke? Er det sandt? Det får jo med en følge forskning, men det er jo sandt, du får jo calcium og noget, ikke? Så er det dig. Det var jo ikke andet. Hvordan omtaler Martinus astralvandring, ud af kroppen oplevelser af astralvandring? Ja. Altså astrallevende, det er jo meget lille frekvensbånd, ikke? Jeg vil ikke anbefale, at man tager på astralrejse. Der er både venligsindede og ikke-venligsindede på astralbanen, ikke? Så det er det her astrallevende, man kan rejse rundt med, og det er der mange, der gør og skrevet bøger om det. Jeg vil anbefale, at man bruger sit plasmalevende, hvis man kan blive bevidst af sådan et. Fordi det er sikkert at rejse på plasmalevende. Med plasmalevende, og så skal man også lige vide, hvor man skal rejse hen. Så man skal have så nogen, som ved, hvad de har at gøre med. For eksempel hende der i Asia, som er fra Florida, jeg har sådan en workshop med, ikke? Hvor vi tager nogle indre rejser, som er guidet, og hun ligesom får besked på fra de her kosmiske væsener, som kan se, hvor man skal hen på plasmabånden, ikke? Frekvensbånden. Så er det jo sikkert. Så jeg vil ikke anbefale, at man selv eksperimenterer med at rejse nogle steder hen med nogen som helst læner. Medmindre man er altså ved, hvad man gør. Hvis man har kosmisk bevidsthed, så er det selvfølgelig nemt. Så kan man bare gøre det, ikke? Mm. Ja. Altså det er ikke det, det handler om at eksperimentere med, fordi min er så afgivet ikke, man skal. Ja. Men jeg har haft nogle oplevelser af det. Ja. Mange. Ja. Siden jeg var barn. Ja. Siden jeg blev født. Ja. Så det er ikke noget med at eksperimentere. Man skal have respekt og noget etik omkring de ting. Ja. Men jeg kender ikke noget, jeg er helt lysegrøn inden for Martinus, ja. Så jeg spørger som helt ny menneske inden for det her. Og jeg har nogle oplevelser, som jeg gerne vil relatere til at prøve at se, om jeg kan få, om Martinus har sagt noget om det. Ja. Og det handler om med at have respekt og etik omkring det. Mm. Og det handler ikke om at eksperimentere. Nej. Det handler om at have haft mange ud af kroppen. Ja, spontant. Rigtig mange. Mm. Rigtig mange. Ja, ikke sådan noget kunstig teknikker til at opnå. Nej, slet ikke. Helt af sig selv. Hvordan relaterer man til det, og hvad bruger man det til? Ja, du kan jo skrive det ned, og så kan du bede nummer og læse det, og så se, er det noget, som du synes er interessant. Altså, jeg ved det ikke. Altså, de gælder lige så godt som et. Jeg vil sige, at hvis du har en god oplevelse ud af det, hvis det får dig godt humør og sådan noget der, så bliver du ved med det. Men er der et forum, hvor man kan tale med andre om det? Ja, faktisk. Nå, altså det findes en svensk kvinde, der har en hjemmeside, der hedder kundalini.se. Hun skriver så meget om, altså, hvad man skal passe på med, hvad der kan blive farligt. Men altså, hun har utrolig meget information på den side. Ja. Angie, for tankeklima, hvis du kan vise det til mulighed. Med hensyn til de to levende væsener, det er gule og det grønne, mand og kvinde, ikke? Så sagde du det lidt som, at manden skal udvikle sine følelser og kvinden sin intelligens. Jeg vil bare understryge, at Martinus skriver ingen steder, at det gule i det her tilfælde er det intelligens eller følelser gør. Det er ligesom, at han har gult og grønt til fortid og fremtid. Så det er skriver ingen steder, at kvinder skulle være mere følelsespersonede. Det lyder bare lidt sådan noget. Det er korrekt. Ja. Det er bare sådan, jeg husker det selv. Det er sådan, jeg skal huske selv, at jeg skal være følemand, og så føle mine følelser. Fordi det virker, men det er ikke noget, Martinus har sagt.
fordi du er en klients menneske. Ja. Fra start. Ja, men hvis der var musikere og sådan noget, som er overvægtig af følelser, så er det selvfølgelig bedre for ham at tjene logisk, ikke? Eller hende. Ja. God pointe. Lidt løs håndled. Hvad? Lidt løs håndled. Ah, så kan man hurtigt komme ind i afspørgningen, ikke? Jo. Det løser håndledet. Så er der langt hjem. Ja, jeg kan godt tænke mig, at jeg kan bedst lige at tage modvejen. Nej, der er jo mange, altså. Bøsser og lesbiske, især bøsser, de er jo interessante at være sammen med, fordi de er meget kreative. Ja. Så de har kontakt med en helt anden side, og de ser ting på en anden måde. Så, men det betyder ikke, man kan sagtens være bøsse uden at være sådan her, ikke? Altså, og man kan også sagtens være dobbeltpol uden at være bøsse. Ja, man kan være ufrugtbar. Ja, ja. Så det er jo ikke bare fordi man er bøsse eller ikke, det betyder jo heller ikke, at man har kostens bevidsthed, ikke? At man bare over i en modsat pol. Ja, ja. Så. Ja, Hanne. Det gik ikke lige op for mig, hvad gul og grøn så skulle betyde. Jeg mener, at der står i beskrivelsen. Jamen, det kan være, at du kan svare på det så. Ja, altså hun brugte til at skelne mellem tre ting. Fortid og fremtid, for eksempel i beslutningerne der med skæbne humorer. Så er det et gult felt og et grønt felt. Så i det tilfælde, så betyder gult og grønt fortid og fremtid. Og så derover, så betyder det bare intelligens og følelse. Ja. Og så bruger han det også som er lidt kvindeligt. Ja, ja. Men altså, det er ikke fordi, altså, intelligens har med mænd at gøre. Det er bare, der er ikke tilstrækkeligt mange farver med at vælge mellem. Så det er ikke fordi, mandlighed har mere med intelligens at gøre. Ej, det er bare samme. Nå, men nu bruger det. Nu bruger det, ja. Det er det, mig nu. Nå, Det er altid det, der sker, hvis man hører et foredrag, så er det filtreret igennem fortolkningen af den, som holder foredraget. Ikke? Så du kan kun opnå den forståelse, som foredragsholderen har. Ja, du kan aldrig nogensinde få Martinus' forståelse. Det kan du kun få ved at læse bøgerne. Men mindre man pludselig får et kvantespring. Ja. Hvad sagde du? En lystlæg. Hvad blev sagt? Hvad mindre man pludselig får en god idé. Der sker et kvantespring. Ja. Men så er der gået 43,5 minutter. Så vi har halvanden minut inden. Ja. Nå, det var fordi du sagde det der med, at hjernen var antenne. Ja. Og så tænkte jeg, kan man så træne i, eller jeg ved ikke lige, hvordan man skal formulere sin hjerne til at opfatte mere åndeligt. Det kan man vel, det er vel talent, man kan udvikle. Ja, eller hvordan kan man udnytte det? Man kan jo udvikle at tænke nogle tanker, som får en godt humør. Ja. Fordi der sker jo det, har man fundet ud af neurologisk videnskab, at når man tænker på noget, som får dig til at få det enten godt eller dårligt, så bare det cirka, altså du har en tanke, og så lige du ser en følelse. Det er derfor, du bliver enten godt humør eller dårligt humør. Det er følelsen. Og den varer cirka 90 sekunder maksimum. Det kan også være mindre. Men 90 sekunder, ifølge dem, ikke? Det er jo urologisk videnskabelig forskning. Men hvis du nu tænker den samme tanke om altså, og du problemer, og den får dig dårlig med problemer, tænker du for at tænke, så er der hele tiden den der kø, at du får det dårligt, får det dårligt, så bliver det sværere og sværere at begynde at tænke på noget, hvor du får det godt, hvor du bliver opstemt, hvor du bliver godt humør, ikke? Så derfor er det altid sådan, hvis du begynder at tænke dårligt, så er det altid det der, næsten ligesom OCD, der er en, der hedder Jeffrey Katz, han har 4 regler til, hvordan man kommer ind med OCD, ikke? Det er det der, og du begynder at tænke dårligt, så skal du bare sige, det er bare fejlsignal fra min hjerne. Jeg kan stoppe hjernen. Jeg kan gøre alt andet end det. Den der, hvis der er mange, der skal hen og vaske noget, ikke? Jeg kan gøre alt andet end det. Stop hjernen. Jeg kan gøre alt andet end det, så gør jeg det. Og så roser jeg mig selv for, at jeg går. Det er de 4 trin. Og det er lidt det samme, fordi hvis man begynder at tænke med, at det faktisk er dårligt at tænke på, men det når man ikke at tænke, men man kan bare mærke, at når man har det dårligt, så kan man jo bare lige læse. Nej, det blæser i træet, det er flot, reflekteret sol i bladene og sådan noget. Distraktion, ikke?
Man begynder bare at ignorere det dårlige, så man kan se på noget, som man får det godt af at kigge på, eller et eller andet. Så går der cirka 90 sekunder max. Så har du det ikke dårligt mere. Altså, medmindre du virkelig har været nede og tænkt dårligt mange år, ikke? Depression. Altså, hvor du styrker de her neurale netværk, og de har forbundet sig med hinanden som lag på lag på lag på lag, ikke? Og det, virker, det er meget svært at komme ud af det der. Ja. Så er det bedst at søge professionel hjælp. Ja. Og jeg tænkte også mere, om man kunne træne sådan en åndelig kontakt gennem... Ja, men altså, kan man træne åndelig kontakt? Er der noget, der er svar på det? Det er der da. Udse? Eller... Træne åndelig kontakt, det er helt sikker på, at man kan det. Og der er bønden jo også. Altså, man har ikke lige... Du har ikke bønden. Bønden er jo i hvert fald en, som man kan træne. Altså... Ja, er der andre forslag til, hvordan man træner? Ja. Meditationsevne, som er sådan mere eller mindre hørt til noget dogenskab eller noget stramt op noget. Altså for mit eget vedkommende. Ja. Altså hvis man placerer sig meditativt 5 minutter gange 3 om dagen for eksempel, ikke, så kan det være nok træning til en større åndelig indpas. Inspiration. Ja, ja, det. Jo. Ja. Så det hvad hedder det, Bo, og så er det gerne bagefter. Ja, der sidder lige over i hjørnet. Nå, ja. Jeg har siddet længe. Okay. Tak. Det er jo, at det kunne være brugt, ja. Sådan lidt halvbænd. Det var bare, jeg har været bisiddet med døende, og til de var døde. Hvad sker der den, fra de står med at trække her, ifølge Martinus, og så hvilke faser går det igennem? Ja. Jeg har det nok også, men jeg vil godt høre, hvad Martinus siger. Jeg ved ikke, hvad Martinus siger, men jeg ved, hvad nogle andre siger. Dødsfaser. Ja. Inden de dør. Det er noget med, at chakraerne slukker, så slukker hovedslag, så slukker det næste, og slukker, og så ligesom lyslægen bliver taget ud af det. Det er en teori. Jeg ved ikke, hvad Martinus siger. Ved du det? Nej, jeg ved, der er skrevet en bog engang, hvor han... og Gerhard Larsen. Instituttet udgav en bog, Martinus godkendte. Det var en klaverjant læge i USA, som overværede en kvindelig klient, og hun blev syg, og der gik flere år, så var han den dag. Han var også syg, han kunne se alt muligt, ligesom det vi har talt om her. Han kunne se alle mulige lægemer. Gav sig min læge over, men han så, hvordan hun døde. Han så dødsprocessen på den dame, og det blev beskrevet i den der bog, jeg ved ikke, det er 1950 eller sådan noget lignende. Og det bliver meget nøjagtigt beskrevet, hvad der sker. Og jeg tænker på, at Martinus har godkendt det, fordi det er ikke en beretning skrevet af Martinus, men det er en beretning, som der er gengivet i et tidsskrift, eller det var ikke i Kosmos, det var et andet. Jeg skal ikke spørge mig. Og det er meget interessant at se, hvordan det foregik. Hvordan kan jeg finde det? Det kan... Hvis jeg får en e-mail, så skal jeg sende det til dig. Eller kan du sende det på sms? Navn på det bare. Ja, det kan jeg også godt. Godt. Ja. Den lyder bag. Ja, gør det. Lad os gå. Tak. Bo. Intuitionens evne, er der nogen måde, man som træner den bedst på? Ja, du træner mere med næste kærlig. Okay. Det vil jeg prøve. Ja. Jeg tænkte på, da du skar de blade over, og du stadigvæk kunne se noget, hvor jeg ligesom drager en parallel til fantomsmerter, hvis du kunne fjerne et ben, så kan man stadigvæk have ondt i støtte af det. Ja, fordi du har stadigvæk irriteret så længe der, ikke? Ja. Ja. Og hvis... nervesystemet er både åndeligt og fysisk, så må på en eller anden måde, altså et tæt fysisk læge er beregnet til at være det samme læge. Der er bare nogle mutationer og sådan noget, som gør det forkert, ikke? Vi kan blive ikke bevidst i det, et tæt læge. Men på en eller anden måde må det jo være forbundet med nervesystemet, ikke? Hvis du kan føle smerte. Må jeg spørge dig om noget? Det der, de der oplevelser, du har haft, havde du lyst til at dele sådan en historie med os?
Fordi du er jo en, der har sådan en sanseevne, eller du kan jo foretage. Det kommer spontant også, da, ikke? Jo. Men det er jo ikke det, hvis ikke du har lyst til at dele det. Det er mere, hvis du bare har lyst til at dele sådan en historie, hvor vi andre der jordmennesker kan forstå, hvad der går. Ja, altså. Jeg vil godt prøve at få kort på noget kontakt til den anden skole. Altså for eksempel, altså ud af kroppen oplevelse, det du tænker. Ja, det du taler om, det der. Ja, det har jeg oplevet. For eksempel så har jeg oplevet at se på klokken, jeg skulle notere mig, hvad jeg skulle noget. Prøv at stå op, så vi bedre høre. Ja. Hvad er det, jeg kiggede på uret, at han satte mig op i min seng. Jeg kiggede på uret og så, hvad klokken var. Og så svippede jeg væk, så bare en plet på væggen. Og så lige pludselig, så havde jeg siddet der i 3 timer. Og jeg var ikke, altså jeg var ikke træt. Jeg var ikke specielt afspændt eller træt bagefter. Jeg havde bare siddet der i 3 timer. Og været væk i sådan en tilstand, en anden tilstand. Andre gange, så har jeg så prøvet at der er ikke alene. Ja, det gør jo noget. Jeg har oplevet at sidde blandt nogle mennesker, bare sidde i ro, lave afspændingsøvelse, og så lige pludselig så hoppede jeg ud af kroppen. Og så kunne jeg jo simpelthen betragte mig selv, altså i mit hylster. Jeg kaldte det øjne på stilke, jeg har altid gjort sådan, at jeg var bare øjne på stilke. Det var det, jeg fandt på. Hvad kaldte du det? Øjne på stilke. Nå, okay. Fordi jeg kunne se. Kunne du se rummet? Ja, ja, selvfølgelig, og beskrive. Okay. Og jeg kunne da også, jeg vidste også, hvad de tænkte og følte. Okay. De folk andre. Omkring mig. No. Og de blev sådan noget forskellige, de reagerede forskelligt på, for jeg sad rank op i flere timer, faktisk. Opdagede de andre? Ja, de gjorde, altså de opdagede det på den måde. De gjorde helt urørt, de rørte mig jo slet ikke. Nå, ja. Og så hvis de vi skulle gøre, nogen blev sådan lidt forskrækket over, der nogen. Efter et stykke tid, det var lang tid. Flere timer, jeg sad. Og ryste det, eller? Nej, det skal man ikke. Det ikke. Det skal man ikke. Nej. Det skal man holde sig fra. Ja, men det kunne godt være, at de fandt på det. Ja, det kunne det godt være, at de gjorde det godt nok før. Og de vidste ikke, hvad de skulle gøre. De talte sammen om det, og jamen, nu må vi hellere gå, for nu er der gået et par timer. Og så rejste de sig. Og så siger de simpelthen ud, og så sad jeg der for mig selv. Og jeg kunne mærke, at nogen var blevet bange, eller nogen var, altså, og man skal ikke blive bange, altså man behøver ikke blive bange, fordi jeg sad faktisk i en udmærket tilstand, jeg havde det godt, jeg har aldrig oplevet nogle dårlige ting, når jeg var ude i kroppen, aldrig nogen ting. Havde du åbne øjne, når du sad der? Ja, jeg sad med åbne øjne, men det var ikke det, jeg kiggede fra, jeg kiggede ovenfra. Ja. Jeg kiggede ikke fra mine øjne, for de fungerede ikke på det tidspunkt. Nej, men de andre, det ved jeg godt, men de andre, der sad og kiggede på dig, opfattede de dig som siden med åbne øjne, tror du? Ja, det gjorde de. Jeg talte jo så med dem bagefter, hvad de oplevede. Hvad sagde de? Og jeg fortalte dig sådan, hvad jeg oplevede, og at der var nogen, der blev nervøse, og sådan meget nervøse faktisk, og så videre. Og det var rigtigt nok, altså det sagde de. Det var rigtigt nok, og jeg sagde, at det var udmærket, de kom hen og ruskede i mig og sådan noget, fordi at jeg havde det udmærket der, hvor jeg var, og jeg kunne sagt selv finde tilbage fra dem. Så kunne du mærke de andre menneskers følelser i rummet? Ja. Om de var kede af det, eller glade, eller? Ja, det kunne jeg lige. Ja. Og var det rigtigt, det du havde følt med dem? Det sagde de. Nå. Så de var meget bagset over, at jeg ikke var væk. At de vidste ikke, om jeg var væk, eller hvad, hvad skete der, ikke? Altså. Og nogle de bliver jo bange for, at folk bliver skøre. Ja, ja. Det er der nogen, der bliver... Eller du er ved at dykke eller et eller andet, måske? Det er bare ikke nogen, der til. Nej. Men noget med at blive tosset, eller ikke? Ja. Om det var det, der var sket, eller hvad. Så, men... Man kan bare... Altså, med mig, der kan man bare tage stille og roligt, fordi... Jeg finder sig et bag, og der er ikke noget at være bange for, fordi derude, hvor, når jeg er derude, så har jeg det godt. Jeg har det godt, hvis jeg har aldrig oplevet noget dårligt, som du fortalte om. Har du? At man kan møde. Og det har jeg aldrig mødt. Har du haft det, siden du var barn, det der? Ja. Jeg har også været ude og kommunikere med nogle andre, altså stregvandring, det har altid været godt også for mig, og jeg mener aldrig, at man skal eksperimentere med noget som helst af sådan nogle ting. Og man skal have stor respekt og hjertet, faktisk. Det er ikke sådan en leg. Hvordan startede det hos dig? Hvad var det første gang, det skete på? Fordi jeg var lille. Altså, jeg har jo gjort det lige siden. Min mor har også haft ud af kroppen oplevelser. Har det været godt for dig? Altså, jeg tror, det har været positivt. Altså, det har ikke været en flugt. Nej. Det har bare været noget, der
Altså, de siger, at jeg har nogle gode penge. Okay, men det er det der med, at du siger, Martinus siger netop også, at man ikke kan eksperimentere med sådan nogle ting. Og det må man ikke. Nej, det skal man ikke, men det, nu er det hos dig, det er bare en spontan ting, der sker hos dig. Ja. Det er en sansevne, du har, som de fleste mennesker ikke har. Det er derfor, det er en, jeg tillader mig at spørge ind, ikke? Ja. For det er lidt usædvanligt, ikke? Jeg har nogle åbninger, men man kan ikke tage sig til indtægt af det. Nej. Man kan ikke, altså det der med at føle, at man er noget særligt, eller nej, noget pligt, det handler der overhovedet ikke om. Det handler tværtimod om stor ydmyghed. Ja. Stor, gigantisk ydmyghed, ja. Okay. Og ærefrygt. Ja, ja. Det skal man have over det, tænker. Selvfølgelig. Fordi ja, det gavner ikke noget andet. Nej, nej. Det er det samme med lægen i den der, jeg fortalte om, hvor lægen sidder og ser damen der. Han er jo fuldstændig normal, og hvis han beskriver bare, at nu dør damen, og, det, og så vandrer hun faktisk ud af kroppen og rejser sig op og går ud igennem rummen og igennem væggen og op ad en lang stige eller et eller andet. Okay. Det er meget smukt. Ja. Det er også totalt ærefrygt. Der er slet ikke noget dramatisk i det. Det er meget smukt. Det er naturligt. Ja, naturligt. Men, altså, jeg har oplevet en gang en, som netop blev derfor spurgt mig, når det gik til, hvor at jeg sad vi. Og personen havde ramt med tak til sidst. Okay. Og så altså en, der skulle dø. En, som ja, næsten var død. Altså, efter min mening ikke endnu. Nej. Men der var en, der mente, at personen var død endnu. Jeg sad og holdt hånden og mærkede, at hånden blev kold, og kroppen blev kold, og jeg tog pust, og så sagde jeg, yes, med telepatisk, der sagde jeg, du har lov til at gå. Lige okay. Bare væk. Du har fred. Okay. Sagde du telepatisk? Ja. Okay. Ja. Og så slap personen. Og så lige pludselig, så kom der en iskold vind ud af ansigtet. Ja. Ja. Iskold, som rundt om vores hænder. Ja. Og ud af ruden til venstre. Det var et beklommert varmt rum. Ja, altså iskold. Så kom der sådan en iskold vind. Men det er jo det. Lynhurtigt. Ud af ruden. Ja. Og så faktisk min morfar, der døde. Ja. Min mor, der stod og sagde, at han var død. Ja. Inden han, efter min mening, var død. Ja. Men hun talte med min moster. Og hun sagde, hvad var det? Hun mærkede den iskold vind. Ja. Hvad var det for et koldt vind? Så sagde jeg, det var bare hvorfor der gik. Nu kan vi komme til hjem. Okay, det var sjælen, der forlod dig. Ja. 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 Det var nogle gange. Det var så naturligt. Ja. Der var ikke noget mystisk i det. Det var totalt jordnært naturligt. Altså, ja. Altså, der var ikke, der skulle ikke lade noget stads ud af det, eller mystisk ud af det. Det var bare men det er jo en stor gave, du har, det er, især hvis du er ved siden af døende mænd. Det er så smukt at få den gave og være der. Det er jo så flot, så fint. Så flot. Det er og det er jo det samme, der sker ved healing, når man healer, så er det nogle gange det iskoldt jo. Ja. Det kan blive iskoldt i rummet, man kan da måle det på termometret, ikke? Og det kan falde 10 grader ind i det rum, fordi at det virker. Sjovt, du har sagt, du siger det, fordi jeg har lige også haft de healingserfaringer. Spontane healingserfaringer, hvor folk har sagt netop det der, rører du mig eller hvad? Ja. Men de har også oplevet varme. Ja, ja, på sig, det er sket på begge måder. Ja, mine hænder var kolde, og jeg har bare følt, det var et nedløb, tror jeg. Ja. Altså, noget, jeg var et nedløb, tror jeg. Der var bare en sæk, der åbnede. Du er bare en kanal, jo. Det var bare en kanal. Ja, ja. Jamen, jeg oplevede det. Meget stærkt, men, og meget smukt. Ja. Og kun positivt, og det har ikke været mig, der har gjort det. Nej, nej. Jeg har bare stillet mig til rådighed. Så er redskab. Ja, selvfølgelig. Så det er ikke kommet fra mig. Har du brugt bønden inden du ligner? Jeg har brugt meget bønden. Ja. Ja. Smuk historie. Skal vi tage en pause? Ja. Det er meget formål, det er meget formål.